kraftig nationalfølelse gjorde det, at 60 millioner mennesker vantrede til nationale mindretal omkring krigen. De følte sig ikke som en del af det land, de tilhørte, og derfor så ville de gerne bryde ud. Blandt andet var det det, der førte til skuddet Sarajevo, som ligger i Bosnien-Herzegovina, der på det tidspunkt tilhørte Ungarn, men som gerne ville høre under Serbien. Ja, den første årsag, vi vil fortælle lidt om, det er Balkanproblemet. Og efter Balkankrigene, som var fra 1912 til 1913, der var Bosnien-Herzegovina en del af Østrig-Ungarn. Og det var der en hel flok serber, som var meget utilfredse med, da de mente, det skulle høre til Serbien. Og på grund af det, så var der en serbisk nationalistisk gruppe, som gik sammen og kaldte sig Den Sorte Hånd. Og det udførte så et attentat i Sarajevo den 28. juni 1914. Og det var på den østrig-ungarske tronfølger Franz Ferdinand og hans hustru, som blev dræbt. Efter attentatet i Sarajevo, der udsendte Østrig-Ungarn et ultimatum til Serbien. Og dette ultimatum, det indeholdt blandt andet følgende punkter. Det første, det var, at de skulle undertrykke serbiske offentliggørelser, der var mod Østrig-Ungarn. Et andet punkt, det var, at de skulle opløse selskaber, som var mod Østrig-Ungarn. Og et tredje, det var, at de skulle foretage retslige skridt mod medskyldige. Men det var som sagt kun 3 punkter, men ultimatum indeholdt en masse andre. Ja, og så er der Østrig-Ungarns modtagelse af Serbiens svar. Østrig-Ungarn, de var ikke tilfredse med måden Serbien de havde svaret på deres ultimatum, og de valgte derfor at føre krig. Og konklusionen det er så derfor, at Østrig-Ungarn de ønskede at føre krig, på trods af, at Serbiens svar det var meget imødekommende. Hvad der i starten skulle være en krig mellem Østrig-Ungarn og Serbien, udviklede sig at være en krig, hvor en masse store europæiske lande blev indblandet. Grunden til, at de europæiske lande blev indblandet, det var på baggrund af nogle alliancer, der var blevet lavet op til krigen for at forsvare sig mod de andre lande. I 1882, der indgik Italien, Østrig-Ungarn og Tyskland alliance kaldet Tripelalliance. Aftalen gik ud på, at hvis Østrig-Ungarn blev angrebet af et stort land, så skulle Italien og Tyskland støtte Østrig-Ungarn. Hvis Tyskland eller Italien blev angrebet af Frankrig, og kun Frankrig, så skulle de 2 andre lande støtte op omkring Italien og Tyskland. I 1907 der blev der indgået en alliance mellem Storbritannien, Rusland og Frankrig, kaldet Tripelalliancen. Serbien og Rusland havde en aftale, så hvis Ungarn de erklærede Serbien krig, valgte Rusland at støtte Serbien. At Rusland de støttede Serbien, så opfattede Tyskland som en krigsgrund, og ville ikke se Østrig-Ungarn tilintetgøres. Tyskland valgte derfor at støtte op omkring Østrig-Ungarn. Det tredje medlem i Tripelalliancen, Italien, nægtede at gå med i krigen, og ville i starten være neutralt, men gik faktisk senere hen på Tripelalliancens side og gik dermed mod deres allierede. At Tyskland de erklærede Rusland krig, gjorde at Frankrig valgte at støtte op omkring Rusland, som de var i alliance med. Og dermed så kom Frankrig også med i krigen. Da Tyskland skal i krig med Frankrig, der vælger de at angribe Frankrig ved at bruge en plan kaldet for Schlieffen-planen, som vi vil komme ind på senere. Ja, von Schlieffen han var en gammel tysk general, som havde lavet en plan længe før krigen gik i gang, som gik ud på en knivtangsmanøvre, hvor man kom ind fra 2 sider, når man gik til angreb. Og da Tyskland de allerede var rustet til krig, da Frankrig de erklærede krig om, så valgte de, at de hurtigt ville ind i Frankrig. Og derfor valgte de, at de både ville gå ind bruge von Schlieffen-planen, og dermed både gå ind igennem Belgien og gå direkte ind i Frankrig med deres tropper. Da Tyskland går igennem Belgien, der bliver England indblandet, fordi at England og Belgien havde en gammel aftale. Den fransk-tyske krig, den startede på grund af, at der var en tysk prins, som var i kandidatur til at blive spansk konge. Og derfor skrev Frankrig til Tyskland, fordi at de på det tidspunkt var stormagt i Europa, og det ville de gerne blive ved med at være.
Og den tyske konge, han svarede så, at han havde ikke i sinde, at den tyske prins skulle blive spansk konge. Men dette brev på vej tilbage til Frankrig, det fik Bismarck så fat i, og han fik det fremstillet som om, at den tyske konge på ingen måde var imødekommende over for det franskmændene. Ja. Og derfor erklærede Frankrig så Tyskland krig, hvilket var det Bismarck han gik efter, fordi at han gerne ville se Tyskland som stormagt i Europa. Grunden til, at den fransk-tyske krig, det var en af årsagerne til Første verdenskrig, det var, at Tyskland vandt, og dermed fik de 2 dele af Frankrig, som hed Alsace og Lorraine, og disse 2 dele ville Frankrig gerne tilbage. Imperialismen var en af de andre store årsager til Første verdenskrigs begyndelse. Stort set hele det afrikanske kontinent var under europæisk kontrol. Det var i høj grad England, der havde mange kolonier, men også Frankrig, som en anden europæisk stormagt, havde sat sit præg på Afrika. Også i Asien var England og Frankrig stærkt besat med kolonier. Grunden til, at denne imperialisme er en af årsagerne til krigen, var, at landene simpelthen ikke kunne enes om de forskellige kolonier, og de mindre lande var trætte af stormagterne England og Frankrig. Der står nogle motiver bag imperialisme. En af dem er de økonomiske motiv, hvilket kunne give adgang til værdifulde råstoffer og varer, som kun var i Afrika, og altså ikke var til rådighed i Europa, landene især Frankrig og England. Et andet økonomisk motiv var, at de gerne ville have hinandens kolonier, for at få nye markeder at handle på, så her spiller den største rolle for Første verdenskrigs begyndelse. Et andet motiv er det magtpolitiske motiv, hvor man kunne se mulighed i at bosætte en del af sin befolkning i sine kolonier, så en befolkningstal voksede og gør nationen større magt. Derudover var der også noget prestige, der gjorde til grund for dette magtpolitiske motiv. Det ideologiske motiv står til grund for et hjemlands imperialistiske politik. Og det var altså her grunden til, at imperialismen er en af de mest væsentlige årsager til Første verdenskrig. Mange betegner krigen som resultat af fejltagelser og fejlfortolkninger blandt politikere og generaler. Man blev fanget af situationen og af den militære generallogik. Skuddet i Sarajevo og Østrig-Ungarns ultimatum tog man i starten let på, så ledere gik på ferie. Så da krisen blev optrappet, kom det helt ud af kontrol, og man begik mange forhastede beslutninger. Tyskland lavede en fejl, da man gav betingelsesløs støtte til Østrig-Ungarn, fordi de så blev overmodige, og derfor gerne ville have en krig med Serbien. Rusland lavede også en fejl ved deres generalmobilisering, fordi at det betød, det skabte et uro i Tyskland, som gjorde, at de gerne ville gå ind i krigen. Tyskland begik derudover 2 fejl, blandt andet at man skulle slå først til mod Frankrig i en krig mod Rusland, og derudover ved at tro, at England ville blande sig udenom, hvis man gik igennem Belgien. Vi har valgt 2 væsentlige årsager. Det første af dem, det er Balkanproblemet, og det synes vi er en rigtig væsentlig årsag, på grund af, at det er det, der sætter skub i det hele. Det andet, vi har valgt, det er, at Tyskland går igennem Belgien, og Belgien var som sagt i alliance med England, så da Tyskland vælger at gå igennem dem, så melder England sig ind i krigen, som er en stor nation. Vi har lavet en materialekritik af tekst 5, som er Østrig-Ungarns ultimatum og Serbiens svar. Det er i starten af begge to med skråskrift af fremstillinger, mens resten er kilder. Afsenderen af ultimatummet, det er den kongelige østrig-ungarske regering. Modtager ultimatum er den kongelige serbiske regering. Afsender af svaret, det er den kongelige serbiske regering. Og modtageren af svaret, det er så den kongelige østrig-ungarske regering. Kildetypen, de er begge to institutionelle, da hensigtet er, at det kun er regeringen, der skal læse den. Tendensen, det er, Østrig-Ungarn har tendens, da de virker til, at de vil have Serbien til ikke at acceptere vilkårene, så de har en grund til at erklære krig. Tendensen for svaret er,
at de er for meget imødekommende, fordi de ikke ønsker krig, altså Serbien. Tiden, begge kilder, de er samtidige, og det er et førstehåndsvidne, fordi det er regeringen, der er afsenderen i begge kilder. Derudover er det en primær kilde, i det er afsenderen, det går ud over, dog er den oversat og renskrevet. Der er intet rygdækning i ultimatumet, fordi de bare stiller nogle krav, hvor intet ligger til grund for de her krav. I Serbiens svar siger de også det omkring Østrig-Ungarns krav, at de ikke har noget at lægge til grund for det. Troværdighed. Kilden den er pålidelig, da der ikke skal tages forbehold for, at nogen prøver at ændre på historien for at stille sig selv i et bedre lys. Materialet har meget relevans i forhold til emnet, og fordi at teksten beskriver Serbien og Østrig-Ungarns sidste kontakt, inden Østrig-Ungarn erklærer Serbien krig. Det er dermed også en af årsagerne. Den har en stort væsentlighedskriterium, fordi den viser, at Østrig-Ungarn var interesseret i krigen, da Serbien var meget imødekommende over for Østrig-Ungarns krav. Det betyder dermed også, at Østrig-Ungarn havde interesse i at få den krig her. Ja, så har vi lavet en materiale kritik fra Tech7, som er en kilde, der viser, at England de føler sig nødsaget til at erklære krig mod Tyskland, da tyskerne går igennem Belgien. Og det er en beretning fra den engelske ambassadør i Berlin til den engelske udenrigsminister. Og kildetypen, det er en institutionel kilde, som kun har til hensigt at blive læst af de vigtigste personer i den britiske regering, og den skal ikke blive trykket af avisen. Tendensen, det kan godt have en tendens til at bevise, at England ikke har andre muligheder end at erklære krig mod Tyskland. Det er førstehåndsvidne, da ambassadøren skriver en rapport omkring hans egne samtaler og møder med tyskerne. Det er en primær kilde, men dog er den oversat og renskrevet. Af rygdækning, han har ikke dokumentation for rapporten, da den dækker samtalen mellem ham og tyskerne. Det er en meget pålidelig kilde, vil jeg mene, men der skal tages forbehold til, at det er en ansat, der rapporterer om hans eget job. Han vil aldrig få det til at fremstå som om, han ikke har handlet i fuldstændig overensstemmelse med, hvad han skal. Materialet det er meget relevant for emnet, problemstillingen, men der skal hentes yderligere materiale, da materialet kun dækker emnet fra ambassadøren for Englands synspunkt. Men vi mener stadig, at det er et godt materiale til at vise, at England de følte sig nødsaget til at erklære krig mod Tyskland. En anden grund til, at Tech7 er meget væsentlig, er fordi, at den viser, at politikers fejltagelser udgjorde en årsag til krigen. Fordi at tyskerne havde slet ikke regnet med, at England ville gå ind i krigen, bare fordi at de gik igennem Belgien for at slå Frankrig. Ej, det er fandme også bare dårligt timing.